Hej, gutter og gutinder. Og velkommen her til en video omkring at farme XP i Pokémon Go. Eller i hvert fald at få en hel masse XP på én gang. Først vil jeg dog lige sige tak til alle de nye subscriber. Det er helt vildt, så mange nye subscriber, der er kommet på det seneste. Men også tak til alle jer, som hjælper hinanden nede i kommentarerne. Folk har skrevet rigtig mange spørgsmål, og jeg har prøvet at svare på så mange som muligt. Men faktisk så er der også rigtig mange, der hjælper hinanden nede i kommentarerne. Så det vil jeg bare sige tak for, og det skal I bare blive ved med. Det er super fedt. Men ja, jeg har fået en hel masse flere subscribers, så man kan godt kalde det her en slags 400 subscriber special. Jeg har faktisk rundet over de 400 subscribers, hvilket er helt vildt. Men ja, det her det er en metode, hvorpå man kan maksimere og få XP ved at bruge sådan et, skal vi se, sådan et lucky egg her. Jeg har to af dem. Jeg har ikke købt nogen. Man får dem, hvis når man leveler level 10. Nej, nu, jeg kan ikke huske, hvornår man får dem. Men jeg er level 12 nu, så, og der har jeg i hvert fald fået to. Men nej, jeg tror faktisk allerede, man får en i level 7, tror jeg måske. Eller 8. Så, men det kræver lige, at man gør lidt forberedelse. Og det forberedelse, man skal gøre, det er, at man skal lade være med at bruge sit candy. Så hvis jeg nu for eksempel viser her Nidoran. Jeg har sådan set candy til at evolve ham, men jeg har ikke gjort det. Jeg har gemt det. Jeg har faktisk gemt at bruge candy overhovedet på det seneste. Så min højeste level Pokémon er faktisk, man kan se i halvcirklen, jeg har ikke helt holdt den til fulde, som jeg gjorde førhen. Til gengæld så har jeg 127 candy. Og så har jeg gemt en hel masse af de laveste level laveste udvikling af Pokémons. Det der kommer til at ske, det er egentlig, at jeg bruger sådan et candy, og så evolver jeg bare helt sindssygt, fordi man får også XP af at evolve. Jeg mener, man får 500 XP, og det kan man jo så gange med to, når man bruger Lucky Candy. Dog er der lige en, jeg vil have. Jeg mener, det var Caterpie. Ja, Caterpie har jeg smidt alle ud på nær en enkelt, fordi den vil jeg gerne evolve først en gang, og så bagefter til Butterfree, fordi jeg har ikke en Butterfree, og det kunne jeg godt tænke mig. Der ligger sådan en sommerfuglepark lige lidt længere væk fra, hvor jeg bor, og der er faktisk et gym, og så tænkte jeg, at det ville være passende, hvis jeg satte en sommerfugl til at passe på det gym. Så det er planen. Så lad os prøve en gang her. Bruge sådan en lucky egg. Og de er faktisk ikke engang så dyre, de her lucky eggs. Hvis man, jeg mener, det er 80 guldpenge. Så det er ikke engang så slemt. Man kan, altså lige i nærheden af mig, er der i hvert fald 4 gems, så jeg kan ret hurtigt lige få 4 gems, og så cash ind, og det skal jeg bare gøre 2 dage. Og så har jeg faktisk, lad os lige tjekke, hvor meget de koster sådan en lucky egg. Nu ved jeg godt, at tiden ruller. Nu har jeg ligesom brugt det der lucky egg. Nå, jeg kan ikke lige komme ind i shoppen. Nå, så i stedet for, så lad os bare gå i gang med med det, jeg egentlig vil i den her video. Så vi tager dem bare fra en ende af og begynder at evolve her. Godt, så Caterpie bliver til, er det en Kakuna? Okay. Det er super, det her app allerede crashed ved den første evolution overhovedet. Okay, vi bliver nødt til at restart, I guess. Ja, den er helt nå. No.
Det er da ikke så sent endnu. Nej, klokken er ikke engang 7, så serverne plejer at være stabile nok på det her tidspunkt. Og pyha, jeg troede lige, den ikke ville logge mig ind igen. Det havde været skidt. Okay, jeg har stadig mit log her, ikke? Så det er jeg glad for at se. Lad os se, om min... Ja, så min katterpige er væk, så nu er den blevet til en metapod. Så lad os prøve at udvikle den. Godt. Så jeg skulle gerne have fået 1000 XP før, men det skrev vi jo så ikke, at jeg fik 1000 XP, fordi man får 500 for Evolve, og så gange 2. Nu får jeg så en ny Pokémon, jeg aldrig har fået før. Så nu burde jeg både få 500 for at se en ny Pokémon, 500 for Evolve, og så bliver det gange med 2, så det skulle gerne give mig 2000 XP. Men det får vi se lige om lidt. Yay, Butterfree! Og der stod ikke noget om, hvor meget XP jeg fik. Måske når jeg går ud på skærmen her. Ja, 2000 XP. Super, så fortsætter vi. Jeg tager dem bare fra en ende af. Bulbasaur mener jeg ikke, jeg kan udvikle. Og Beedrill kan jeg i hvert fald ikke udvikle. Den er maxet. Clefairy kunne jeg ikke udvikle. Drowsy har jeg heller ikke nok til. Eevee har jeg næsten nok til. Ej, jeg skulle nok lige have gået ud og finde en Eevee mere. Nå. Gastly har jeg heller ikke. Goldeen har jeg heller ikke. Horsey har jeg heller ikke, det ved jeg. Fordi det er en helt ny Pokémon, ja. Jigglypuff har jeg også kun fanget 2 af. Kabuto fik jeg et æg i går. Det er ret, den er ret nice. Krabby kunne godt ske, jeg havde. Nej, jeg mangler stadig 20. Magikarp har jeg helt sikkert ikke nok af. Der skal man have 400 for at få en Gyarados. Magnemite. Faktisk så fangede jeg den her i går, og det var ret sjovt. Jeg fangede den ude i det vilde, og alle mine Pokeballs bouncede bare væk. Så der er åbenbart noget med magnetisme. Det var jeg sige, det er rent held, at jeg fangede den. Fordi det var eddermame svært. Meowth har jeg heller ikke nok til. Nidoran. Hvad hedder det? Pige-versionen. Har jeg ikke nok til, men drengeversionen skulle jeg have nok til. Så ham med evolver vi. Jeg troede faktisk, at de ville gå på det samme candy. Men det gør de ikke. Så lad os se en gang. Jeg har faktisk glemt, hvad udviklingen af Nidoran er. Og crashede vi igen? Nej, det gjorde vi ikke. Super. Men det er yderligere 2000 XP. Nidorino. Og det skulle jeg heller ikke mere, jeg havde nok til. Nej. Heller ikke Paras. Nej. Okay, så skal vi i gang med nogle af de her pitches. Og det her, det nok bliver lidt kedeligt. Fordi nu skal jeg bare udvikle 10 af dem her. I streg. Yeah, og jeg udvikler, og jeg får en Pidgeotto. Det, jeg har egentlig altid synes, det er sjovt, at hvad hedder det, at navnet gik fra at være et kort navn, til at være et langt navn, til at være et kort navn igen, når den så udvikler sig til max. Pidgey til Pidgeotto til Pidgeot. Det, ja. Ja, for i mit hoved havde det givet mere mening, hvis det var Pidgey, Pidgeot og så Pidgeotto. Men hvad fanden. Okay. Egentlig så kunne jeg egentlig godt lige tænke mig at se, at min XP faktisk ruller op helt vildt. Jeg ser her, jeg fik lige 4000 XP. Så jeg er allerede level 13 nu. Så jeg startede sådan halvvejs i level 12. Jeg tror godt, jeg kan nå til level 14 med alle de her Pokémons, jeg har, jeg skal udvikle. Pointen er så, at jeg ikke skal max udvikle nogen. Jeg skal bare hele tiden tage dem her, der kun koster 12 candy og level op. Det vil sige,
Caterpie, Weedle og Pidgey er nemme at gøre det med. Rattata, som bliver til Raticate, er det koster 25, men til gengæld finder man dem hele tiden, så dem tror jeg også, jeg tror også, jeg har, så jeg kan udvikle sådan 8 af dem eller sådan noget. Og 8, det er jo så bare direkte 8.000. Så det er jo virkelig nemme med XP, det her. Yes. Faktisk kunne jeg godt lige tænke mig at se, hvor meget XP jeg skal bruge for at gå level op i level 13. I level 12 skal jeg bruge 10.000, og i level 13 skal jeg igen bruge 10.000. Så det... Hov, nu fattede den endelig, jeg var på level 13. Okay, og jeg skal lige se, om mine bags er helt fyldte. Ah, okay, der er faktisk okay plads. Jeg har været i gang med at tømme ud. Yes. Vi fortsætter. Ej, den der Butterfree, den er altså nice. Wow, 411. Det er sgu da rimelig godt. Nå, jeg fortsætter. Vi kom til den her pizza. Faktisk er det okay level Pokémon, jeg ender med at have på det her, efter det her. Jeg kan sådan set bare tage hen til et gym og bare kaste dem efter et eller andet gym. Og bare lade være med at potion, hvad hedder det, heal dem op bagefter med potions. Så bare transfer dem, fordi ja, de har jo ligesom gjort deres. Dels har de slåsset, og dels så har de, hvad hedder det, givet mig XP med at evolve. Og jeg kan lige så godt lige fange den her. Jeg får også for ganget det her med to, når jeg fanger. Wow, den er faktisk ret høj level, så jeg tror faktisk lige, jeg dels bruger en... Og så tror jeg faktisk lige, at jeg vil prøve at bruge de her Great Balls. Dem har jeg faktisk ikke brugt før. Okay. Ja, jeg ramte. Nice. Okay. Så både en Raspberry og en Great Ball. Og det var ikke nok til at fange den. Okay, lad os se, om jeg kan time det til Great. Ja, yeah, Great. Så det, når jeg vil gerne have great, så plejer jeg lige at holde Pokéballen, trække den lidt frem og tilbage, og så... Wow. Okay, den vil virkelig ikke fanges. Og så prøver jeg at time det med, at cirklen er præcis på midten, når den rammer. Nej, okay, det fejlede jeg. Der skal lige siges, at raspberry, de gælder faktisk indtil man rammer. Så jeg skal ikke bruge en ny raspberry. Okay. Og... Great. Nej, ikke great. Damn. Okay, nu har du bare blivet fanget, fordi... Jesus. Okay, du ender med at blive en ret dyr Pokémon, er du godt klar over det? Okay, og... Nej, det bliver heller ikke great. Jo, det bliver en great. Super. Okay, kom så. Yes, sådan. Gacha. Pidgeotto. Se, der var igen 50 for Great Foe og 100 for Pokémon kort, men det bliver jo så dobbelt op lige nu. Det er super. Faktisk det bedste ville være, hvis det var, at jeg også havde, hvis jeg faktisk havde et æg, der var tæt på at blive udryddet. Formentlig, når jeg er færdig med at optage det her, så prøver jeg lige at se, om jeg ikke kan nå at løbe 600 meter eller andet, så jeg kan udrydde et æg. Fordi udruge æg giver også XP. Jeg mener også, det giver 500 XP. Og så udover det, hvis det er en Pokémon, jeg ikke ejer, så er det igen yderligere 1000 XP. Så det, man skal lige optimize, når man bruger de her æg. Enten så kan man bruge det helt i starten, hvor man ikke har set den eneste Pokémon. Eller også gøre, ligesom jeg gør her. Og så bare power level for hårdt. Lad os se en gang. Jeg bare ved her med Wolf. Fik jeg ikke... jo. Nu den bare crashe igen.
Could not evolve due to unknown error. Okay. Vi prøver bare igen. I det mindste så kom det med en fejlbesked. Det er allerede en god start. Ofte så er den jo bare løst for evigt. Og nu er der en ny Pokémon igen, der vil. Der vil slås. Eller, som jeg har spottet ude i det fri. Lad os lige se. Hvis det var en Eevee, så var jeg meget interesseret. De der medaljer, de giver ikke XP, mærkeligt nok. Det havde givet meget god mening, hvis de havde givet XP. Eller hvis man overhovedet kunne bruge dem til noget som helst. Men så vidt jeg ved, så er det ikke noget, man kan bruge overhovedet. De der medaljer. Evolve, go. Men som sagt, så skulle det, altså det har taget mig et par dage lige at få samlet den her mængde Pokémon sammen. Og i de samme par dage, så burde det være muligt at akkumulere nok guldpenge til at købe sådan et Lucky Egg, hvis det endelig er. Så det er helt klart en... ikke at man skal drukne alle sine penge i at købe de der Lucky Eggs, det tror jeg ikke. Personligt kan jeg godt lide at købe de der incubators. Fordi jeg får... jeg har altid max æg, men jeg har ikke nok til at klække æggene. Eller nok tid, så at sige, til at cykle op og ned af hovedgaden og få klækket alle æggene. Efter sigende, så skulle den faktisk være okay god til at tælle kilometertal for når man cykler. Jeg havde først en teori om, at den skulle både mærke, at man gik, og se, at ens GPS, at man ikke bevægede sig for hurtigt, sådan som ikke bare tog en bil, og så bare kørte rundt. Så jeg mangler faktisk lidt til at udvikle endnu en, så jeg smider bare nogle af de her dårligste Pidgeotos ud. De har jo ligesom gjort deres. Come on. Så... Nu har jeg 10, så må jeg bare lige 2 til. Og en og en. Så hvor er vi lige hende her, eller ham her, eller hvad køn den anden er. Det sjove er, at i de gamle Pokémons, der var de eneste, der havde køn, det er Nidoran. Og jeg mener ikke engang, at det havde nogen ordentlig betydning for spillet. Jeg mener først, det var i Silver og Gold og Crystal, hvor det var, at man begyndte at kunne at parre sine Pokémons, eller have dem i daycare, mener det var. Man havde dem i daycare, og så kunne de finde på at parre sig, mens de var i daycare, så fik man et æg. Men nej, det er for lang tid siden til jeg kan huske exakt, hvordan det var. Faktisk formentlig nu er jeg allerede har fået nok XP til at gå mit næste level op. Forresten, hver gang man går level op, og man ikke har nok plads i ens bags til ens items, så forsvinder de ikke. Man får bare mere, end hvad der kan være i ens bag. Til gengæld, hvis man har fyldt sin bag og går hen til et Pokestop, så mister man alt, hvad man fik ved Pokestoppet. Så ja, det er lige værd at have i mente. Ja, så jeg er blevet level 14. Jeg ved, om jeg kan nå at blive level 15 også. Jeg har også en hel masse Weedles, nemlig, der skal... Mange items har jeg nu? Ah, okay. Det går. Jeg har stadig en del Rattata, men jeg har også en hel del Weedles, der skal udvikles. Jeg regnede faktisk med, at den der halve time til at bruge det her Lucky Egg, at det ville være alt for meget. Sådan så jeg faktisk skulle skynde mig ud og fræse og fange så mange Pokémon som muligt. Men jeg tror da allerede, jeg har brugt halvdelen. Så lad os lige se en gang. Lad os lige se.
Altså, jeg har allerede brugt halvdelen af tiden. Så det er nok meget passende, det her, faktisk. Bare stille og roligt lige få levelet eller evolve alle dem her. Wolf. Det er som om, der er lige en Pokémon lige på grænsen af, hvor jeg kan se den. Den bliver hele tiden bare ved med at dukke frem og så forsvinde. Lad os lige se, om vi ikke kan fange den nu. Oh, nej, det var ikke det, jeg ville. Det var her, jeg ville. Okay, der var en Pidgey mere. Jeg har sådan set ikke brug for en Pidgey mere lige nu. Men vi kan lige så godt bare begynde allerede. Og nu så jeg ikke, hvad power level den havde. Men jeg kan lige så godt allerede begynde at akkumulere en stor mængde af de her low-level Pokémons igen. Fordi det her trick, det er simpelthen for godt til at lade være. Det er klart, hvis man virkelig mangler nogle stærke Pokémons til at tage nogle gyms eller noget, så kan det godt være, at man skal bruge sit candy på at booste. Men ellers så vil jeg klart anbefale, at man bruger sit candy på det her. Ja, appen den crashede. Når Pokéballen bare ligger stille på den måde der, så kan man lige så godt bare genstarte appen. Der er ikke noget at gøre. Oh, et æg klikkede. Jeg har ikke bevæget mig. Jeg har slet ikke bevæget mig. Kan vide om det også giver kilometer og få XP. Nå, ikke noget. Jeg klager ikke. Faktisk så tror jeg, at det er en ret høj level Rattata. Ja, 166, den bliver sgu da en god Raticate. Så udvikler vi lige dig, ven. Velkommen til holdet. Du fik bare lige lyst til at klække ægget. Og så skal jeg lige huske at putte en ny ind i ægget igen. Eller i inkubatoren. Hvis det er, at XP rent faktisk er kilometer antal. Det overraskede mig meget. Jeg skulle da mene, at den ikke var tæt på at blive klækket. Nå, hvor stærk blev du så? Hvorfor kan jeg ikke se din CP? Nå, nu kan jeg ikke kende forskel på jer længere. Alligevel 449. Jeg er en del på 400. Bare ved at evolve dem sådan her. Lad os se en gang. Ja, jeg skulle lige putte... Nej, det var egentlig derinde. I X. Og så... tror jeg, det er min uendeligheds... ting der, ja. Min uendelighed plejer jeg at putte 2 km ind i. Altså jeg har købt nogle inkubators til at putte 10 km og 5 km ind i. Yes. Okay, vi må hellere skynde os og evolve her, inden den der halve time er gået. Shit, mand, det bliver sgu da også en lang video, det her. Jeg havde faktisk forventet, at jeg lige kunne lave den her video på sådan 10 minutter eller sådan noget. Nå. Okay. Godt, Pia. Jeg troede lige, den var ved at crash. Ah, du er så gal. Du er så gal. Så lige. Der er endnu en Pidgey, der vil med på holdet. Oh, nice. Rimelig god level. 203. Så jeg kommer egentlig have nogle forsøg for at fange den. Ja. Faktisk lige før jeg kunne spilde min tid på at fange dem her. Nu når jeg har det der Lucky Egg kørende. Ah, pyha. Den blev fanget rimelig hurtigt. Det er en anden ting. Nu når jeg er blevet ret høj level, så er det ligesom om, at alle Pokémons blevet ret høj level. Det er jo en god ting. Men også utrolig svære at fange. Førhen der skulle jeg næsten bare kigge på Pokémon, så lagde de sig jo ind i Pokéballen. Men nu er det sådan, nu skal jeg faktisk både prøve at få great, og jeg ved ikke engang, om det har nogen indflydelse af, om man får great eller nice eller curveball og så videre, og om hvorvidt at man fanger den. Men i hvert fald, det er helt sikkert, hver gang, at det er en ny Pokémon, jeg ikke har set før, så bruger jeg Raspberry på hvert kast, jeg laver, og hvad hedder det. Og nu har jeg også fået Great Balls, så dem har jeg også begyndt at bruge.
Så jeg havde ikke nok til en mere. Jeg kunne sende fem afsted af dem her. Mangler jeg ikke fem? Jo. Men først så vil jeg lige køre alle de her Weedles igennem. Nå nej, jeg havde også... havde jeg ikke en ting mere, jeg ville evolve? Nej, er det det sidste, jeg mangler? Ja, jeg mener ikke, jeg havde nok til nogle af de andre, nej. Nej, vel, havde jeg nok til stadig også? Nej, det havde jeg ikke. Okay, så jeg må hellere bare lige køre de her Weedles igennem. Fordi nu begynder det at blive lidt close. Jeg tror, jeg havde 8 minutter tilbage sidst, jeg lige kiggede. Så jeg ville ønske, at man kunne få nogle af de her animationer til at gå hurtigere. Også når man har fanget en Pokémon, så er hele det der med, at den skal vise, ja, hvor stærk den er og sådan noget. Ja. Jeg håber, der kommer... Nej, det ændrer de formentlig ikke. Men der er mange andre ting, de formentlig ændrer først, eller før det. Det kunne være godt med noget patch snart. Jeg havde egentlig forventet, at de ville lave bare nogle hotfixes i det mindste. Fordi det er ret tydeligt, at der er nogle ting, der ikke er helt optimeret. Men det kan godt være, at det hovedsageligt bare var server-side ting, som ikke fungerede. Som det er derfor, at der er så mange problemer med at appen den crasher og sådan nogle ting. Fordi de har jo egentlig selve den engine, som de kører med, altså det maskineri, der ligger bagved og sådan noget, den har de jo haft i lang tid at udvikle længe, fordi det er jo bare Ingress, eller det går jeg ud fra, fordi det er fuldstændig det samme firma, der har lavet Ingress, som også har lavet det her. Og en af mine venner, han har masser af erfaring med Ingress, og har set det... Ja, helt fra det startede, og hvordan det har udviklet sig. Så han ved af erfaring, at der ligger rigtig meget arbejde allerede i Ingress og deres engine. Og den også på mange måder har en masse features, som egentlig bare burde være allerede i Pokémon. For eksempel, at man kan chatte med hinanden og sådan nogle ting. Ja, det er bare lige noget af det eneste, jeg lige kan komme i tanker om nu. Han nævnte en masse andre ting, der også som var i Ingress. Noget af det vil ikke give mening. For eksempel i Ingress, der kunne man også, hvis man satte sig ved en computer, så kunne man spotte alle portals og sådan nogle ting. Det ville måske være okay at kunne se Pokécentrene, men det ville også på en måde også være lidt snyd, hvis man sådan kunne sådan hjemmefra se akkurat, hvad det var for nogle Pokémoner, der var derude, så man bare kunne have et perfekt team ud for ja, eller hvis man skulle være nogle gutter, der skulle gå sammen eller andet, så bare på forhånd allerede vide eksakt, hvad det er, man møder, når man kommer derud. Ja. Ej, jeg ved ikke, hvor sandt det er. Men også, ja, på en måde, så kan jeg også godt se, hvorfor man ikke vil lukke alt for meget data ud, i hvert fald lige her til starten, fordi det ser ud som om, at hvis man lukkede alt for meget data ud igennem en API eller andet, så man kunne komme ind og smage på dataen, så ville man muligvis kunne få de her hjemmesider, hvor man bare kunne gå ind og så sige, okay, jeg kunne godt tænke mig en Pikachu, hvor i nærheden kan jeg finde en Pikachu? Og så ville den bare sige, nå, men du skal bare gå derhen, og så fik man en Pikachu. Det vil ødelægge lidt noget af charme med spillet. Det er lidt fedt at få de her, hvad hedder det, erfaringer med, hvor det er, at en bestemt Pokémon kunne finde på at gemme sig. Okay, så jeg blev nødt faktisk at blive level 15 på det her. Det er ret vildt. Og det ser ud som om, jeg nok også kan lige nå at smide... jeg fik et Lucky Egg mere. Og en Incubator mere. Hold op. Nu er mine items formentlig helt fyldt. Ja, det er de. Okay, så jeg vil lige smide et æg i en inkubator.
I hvert fald lige til at starte med, så jeg i hvert fald lige husker det. Yes. Og så skulle jeg lige prøve at smide nogle Rattata ud, eller nogle Raticates. Lad os bare lige tage nogle af de dårligste af de her Raticates. Transfer. Yeah. Så hvor mange manglede jeg? Lad os se engang. Jeg skulle bruge 25, jeg har 21. Så hvis jeg tager de dårligste af de her Rattata også og smider væk. Det er en ting, de har gjort godt dog, det er, at man ikke kan købe de her candy for real life money. Det ville godt nok have ødelagt spillet rigtig hårdt. Hvis der bare var en, der bare pungede ud, og så bare havde super awesome Pokémons hele tiden. Fordi han bare kunne max dem. På den her måde, så skal man rent faktisk ud og bruge tid og grind og så videre på at få de her candies. Og der er det jo lige meget, om du har betalt penge for spillet eller ej. Jeg mener selvfølgelig, du typen, der løber tør for Pokéballs, fordi du ikke kan ramme. Eller, undskyld, jeg kom til at grine der. Det kan godt være, at der er nogen, der har svært ved at kaste Pokéballs. Faktisk, hvis der er nogen, der har svært ved at kaste Pokéballs, så vil jeg anbefale, at de bruger pegefingeren i stedet for tommelfingeren. Det hjælper i hvert fald mig enormt meget at lade være med at bruge tommelfingeren. Men i stedet for at bruge pegefingeren, så kører den op og ned af skærmen et par gange, indtil man synes, man har fået den sådan en god retning på ballen. Og så, ja, give slip på det rette tidspunkt. Så plejer det at gå rigtig godt. Super, men så tror jeg, jeg har maksimeret. Okay, jeg har lige halvandet minut tilbage. Kan jeg nå at fange en Pokémon eller et eller andet? Ej. Right. Det der halvandet minut, det lader vi bare gå til spilde. Så det var det. Jeg startede, level 12 eller sådan noget. Halvvejs igennem level 12 og level 15. Så det her er det, jeg vil kalde power level. Det er nok de hurtigste levels, jeg har fået. Og lad mig lige se en gang. Nu koster det så 20.000 XP. Så det var 10.000 XP i hvert fald for level 11, 12 og 13 og 14. Og vel også op til 15, tænker jeg. Men nu efter level 15 er det åbenbart 20.000. Så det kan være, at det skifter for hver femte level. Men altså, jeg synes godt nok, det er et fedt spil, og jeg får motioneret en hel masse, hvilket jo er en god ting. Dog vil jeg sige, jeg tror altså, jeg har været ude og gå med de der 38 kilometer, eller cyklet, cyklet 38 kilometer. Men ja. Det er alligevel en pæn chat på, en uges tid, hvor jeg har haft spillet. Det kan da godt mærkes, at man har været ude og røre sig lidt. Men jeg tror, jeg vil ud og få de fire nærmeste Pokécenters, eller Pokégyms, og så få indkasseret på min daily. Det har jeg faktisk ikke gjort i dag. Men lige pt. Har jeg kun en enkelt, så det synes jeg lige er lidt nok. Så jeg vil lige ud og prøve at finde et par stykker, jeg kan tage. Men ja, tak for al den support, I giver til min kanal. Det er super fedt. Og bliv ved med at hjælpe hinanden. Og så håber jeg, at jeg kunne lide det. Hej hej.